det store mål af det er at se, om jeg kan ramme verdensrekorden. Så det jeg vil virkelig gerne have det overstået. Hej. Se, nu er vi på 167,9, og så med klipsen, så er vi i hvert fald over 169, så er vi over 167. Men det kommer nok. Vi skal bare lige halvanden time mere, ish. Det kan ikke være bedre, det der. 167,4. Perfekt! Det er scary shit, det der. Altså, det er lidt følelsen af, jeg har lyst til at gå og gemme mig på toilettet. Det ved jeg godt, jeg ikke må. Hvad skal vi se? Venner. Den nuværende verdensrekord er 167. Lars har sat for 3 måneder siden, også i Power Fitness, sat han en dansk rekord på 160 kilo. Så jeg er helt sikker på, at han kan. Held og lykke, mand. Jeg ved, du har den. Det kommer lige pludselig tæt på, ikke? Ha, det er så fedt. Men altså, vi har mulighed for, at der er nogen, der kan sætte en verdensrekord i vores lille land. Det er jo sindssygt. Så jeg har taget ned for at støtte Lars. Jeg er fucking spændt. Jamen der bliver ikke sat mange verdensrekorde i Danmark, vel? Og så i lille Svendborg, og så i lille Power Fitness også. Jeg begynder at blive virkelig nervøs nu, og nervøs på egen evne, og en smule tvivl dukker der også op, selvom der ikke må være det. Hvad gør vi der? Hvad gør vi? Uanset. Så er jeg meget skønt. Yes. Og ja, så er det røde spektakel. Nå ja. Jeg glemmer lige. Det betyder sindssygt meget at have muligheden for at være der. Det betyder, at uanset om det er glædestårer eller triste tårer, så har jeg en skulder at lægge mig med. Plus, at når jeg nu kan få min angstanfald lige pludselig, så betyder det også, at der er nogen, der kan tage mig i hånden. Og han kommer også til at kunne høre os, når han løfter. Kom da, skat! Men resten, det skal han finde ind i sig selv. Han er uge 90 atlet, og i dag skal han forsøge at sætte en verdensrekord. Hvorfor stræbe efter det, som nogen skønner umuligt? Mest af alt vil jeg nok, altså er det over for mig selv, at jeg godt kan forsøge. Jeg har gjort alt, hvad jeg kunne. Uanset resultatet. Altså alle mine 3 døtre, de er vokset op med, at de kan mere, end de regner med. Og ikke være bange for de ar, der kommer. Fordi de kommer. Men at være modig nok til at bide i sig og så sige, det kan jeg også det her. Den her gang bliver det ikke til en verdensrekord. Men jeg tror Flemming han sagde bedst. Kan I mærke al den kærlighed, der er i rummet? Det er jo vildt, når man tænker på, at det er bare store muller og tatoverede mænd og skaldede. Men jeg mærker ikke noget af det der, som folk de tror, der. Det handler om. Jeg mærker kun kærlighed og varme. Tak for det.